Mit navn er Kasper, og jeg er sprinter. Min sport betyder alt for mig. Jeg bruger al min tid på at træne. Her på stadion er jeg sammen med mine venner. Jeg føler mig hjemme her. Men når jeg træder ind på banen, og jeg skal løbe, handler det kun om mig. Det handler kun om mit løb, og det handler kun om at komme først. Det er jeg 100% fokuseret på. Jeg bruger rigtig mange kræfter på min træning. Det kræver hård disciplin at nå dertil, hvor jeg er i dag. Men det er ikke kun ren råstyrke, der får mig i mål. Det mentale er mindst lige så vigtigt. Når jeg sætter mig i startblokken, bliver det helt stille. Jeg forestiller mig løbet. Jeg visualiserer mine skridt. Jeg hører ikke andre end mig selv. Jeg ser ikke andre end mig selv. Alt mit hårde arbejde fører frem til dette øjeblik. Det er mit løb. Det er kun mig. Jeg er klar. Jeg skal vinde. Surrounded by violence and murder. Say we